Velkommen til. Mit navn er Sebastian Greve, og jeg er advokatfuldmægtig hos Horten. I dag skal vi tale om reglerne om fuldmagt, som er en af de svære emner inden for den grundlæggende aftaleret, som tit volder de studerende mange problemer i eksamenssituationer. Selvom det er et meget svært emne, så er reglerne om fuldmagt faktisk noget, som de fleste af os har stødt på et eller andet tidspunkt i vores liv. Om det har været ved en stillingsfuldmagt, hvor vi i kraft af vores ansættelse har haft en kompetence til at indgå aftaler på vegne af arbejdsgiver, eller om det har været fordi vi har fået en seddel med i hånden ned til posthuset for at skulle hente post på vegne af en anden, så har vi på en eller anden måde alle sammen været involveret i sådan et fuldmagtsforhold. Det der kendetegner et fuldmagtsforhold, det er at der er tre parter involveret. Og det står jo lidt i modsætning til klassiske aftaleforhold, hvor der typisk er to parter. Sådan et fuldmagtsforhold, det kan illustreres på følgende måde. Og her har vi indledningsvis hovedmanden, som er løfte- og fuldmagtsgiver i det her forhold. Og det er ham, der ønsker at indgå en aftale med en tredje mand. Men af en eller anden praktisk årsag, så har han behov for at indsætte en mellemmand som fuldmægtig i det her forhold. Og det første aftalerelation, som fuldmagtsgiver har, det er det, som vi kalder det indre forhold, som er forholdet til fuldmægtigen. Og i det her indre forhold, der giver fuldmagtsgiver et sæt af instruktioner eller nogle retningslinjer til sin fuldmægtige omkring det her fuldmagtsforhold. Der bliver således givet en bemyndigelse til fuldmægtigen omkring, hvad han må forpligte fuldmagtsgiver til i den her situation. Udover forholdet i det indre forhold herover til fuldmægtigen, så indgår hovedmanden også i det, vi kalder det ydre forhold, som er relationen til tredjemanden. Og tredje mand er den, som fuldmagtsgiver ønsker at indgå en aftale med. Og herover i det ydre forhold, det der kendetegner det, det er det signal, som hovedmanden eller som fuldmagtsgiver sender til omverdenen omkring den her fuldmagtsrelation. Hvis vi prøver at sætte et eksempel op, hvor at jeg er fuldmagtsgiver, og jeg ønsker at købe en ny bil. Men af den ene eller anden årsag, så har jeg behov for at bruge en fuldmægtig til det. Så jeg hiver fat i en af mine venner, som skal agere fuldmægtig i den her sammenhæng. Og i det indre forhold, mig og ham imellem, så fortæller jeg ham, at jeg skal bruge en ny bil. Men jeg vil ikke have, at han betaler mere end 100.000 kroner for den her bil. Og vi har således lavet en bemyndigelse i det indre forhold, hvor jeg giver ham lov til at kunne indgå den her aftale på vegne af mig. Men jeg har sat en beløbsgrænse på indkøbet af bilen. For at han kan vise det frem over hos bilforhandleren, at han har den her kompetence, så laver jeg et dokument, som han kan tage med derover. Og i det her dokument, der skriver jeg, at min ven har ret til at købe den her bil på vegne af mig. Men jeg vælger at lade være med at skrive noget ind omkring den her beløbsgrænse. Og det gør jeg eksempelvis fordi, at jeg gerne vil give ham lidt råderum i forhold til forhandlingen af prisen derovre. Så derfor så vælger jeg blot at skrive, at han kan købe bilen, men jeg nævner ikke noget om den her beløbsgrænse. Og det her, det er den helt klassiske situation, hvor der er en uoverensstemmelse mellem bemyndigelsen på den ene side, og så legitimationen på den anden side. Der er altså noget, der er gået galt i det her forhold mellem det, som jeg har givet af retningslinjer i det indre forhold, og så de signaler, som jeg har sendt til omverdenen ved det dokument, som han får med over til bilforhandleren. Og det er lige præcis den her situation, som aftalelovens regler om fuldmagt forsøger at regulere. Og det bliver gjort ud fra dels det hensyn, der er at tage til mig som fuldmagtsgiver, og det hensyn, der er til, at jeg ikke skal bindes på urimelig vis ud over det, som jeg har aftalt med min fuldmægtige i det indre forhold. Men samtidig er der også et hensyn at tage til tredje mand, som indgår aftale med min fuldmægtige, ud fra den forventning, at han kan indgå aftale med ham, og jeg kan blive bundet af den, ud fra de signaler, som jeg har sendt til ham ved hjælp af det her dokument. Hovedreglen herom, den finder vi i aftalelovens paragraf 10 stykke 1, hvorefter fuldmagtsgiver han bliver bundet af aftaler, som bliver foretaget inden for fuldmagtens grænser. Og jeg har en lille illustration herover, hvor vi kan se de blå felter, der illustrerer fuldmagtens grænser, og så har vi det hvide felt udenfor, som så er uden for fuldmagtens grænser. Og det er klart, at hvis vi indgår en aftale, som ligger inden for den bemyndigelse og inden for det sæt af retningslinjer, som jeg har givet til fuldmægtigen i det indre forhold, så er der ikke nogen problemer. Så får jeg købt den bil til den pris, jeg gerne vil have den. Det bliver lidt mere spændende, hvis vi bevæger os ud i det, der hedder legitimationen. Så har vi nemlig i en situation, hvor min bemyndigelse er blevet overskredet.
Det kan eksempelvis være det tilfælde, hvor min fuldmægtig han køber bilen til 110.000 kroner. Og han har således overskrevet den bemyndigelse og det sæt af instruktioner, som jeg har givet ham i det indre forhold. Men han ligger stadigvæk inden for det, som vi kalder legitimationen. Altså de signaler, som jeg har sendt til bilforhandleren ved det her dokument. Der var jo ikke nævnt noget om nogen beløbsgrænse. Modsætningsvis så giver det sig selv, hvis vi er helt uden for fuldmagtens grænser. Det vil typisk være ret klart at se. Det kan eksempelvis være, at jeg i dokumentet har skrevet, at min ven må købe en bil på vegne af mig, men han så går derfra med en motorcykel. Så er det ret tydeligt, at vi er uden for fuldmagtens grænser. Det her, der fremgår af aftalelovens paragraf 10 stykke 1, det bliver modificeret en del af aftalelovens paragraf 11 stykke 1, hvorefter aftaler i strid med fuldmagtsgivers instruktioner ikke binder fuldmagtsgiver, så frem tredje mand indså eller burde indse, at fuldmægtigen overskred sine beføjelser. Og jeg har her understreget instruktioner og beføjelser, og det er en helt klar henvisning til bemyndigelsen, altså det sæt af instruktioner, som bliver givet i det indre forhold. Så i den her situation, så vil min retsstilling som fuldmagtsgiver være afhængig af tredje mands gode eller onde tro omkring min fuldmægtiges overskridelse af bemyndigelsen. Så igen, hvis vi har situationen fra før med bilen, hvor at der bliver indgået en aftale om købet af bilen til 110.000 kroner, men hvor at min fuldmægtige under forhandlingerne henkastet nævner, at jeg havde jo oprindeligt fået besked om, at jeg ikke måtte købe bilen til 110.000 kroner. Men den her bil er simpelthen så fed, så det er jeg helt sikker på, at Sebastian går med til. Så har vi en situation, hvor at det godt kunne lugte lidt af, at tredje mand er i ond tro omkring, at fuldmægtigen overskrider de instruktioner, jeg har givet ham i det indre forhold. Og der vil udgangspunktet så være, at jeg ikke er bundet af aftalen. I modsat fald, hvis der ikke kommer nogen oplysninger på bordet omkring den her beløbsgrænse, og vi opererer inden for et rimeligt spænd, så vil situationen være, at jeg vil være bundet af aftalen, simpelthen fordi, at jeg har sendt de her signaler til tredje mand omkring fuldmagtens forhold. Det er vigtigt at huske på, at de her regler, jeg lige har gennemgået nu her, og de her principper om bemyndigelse og legitimationen, de gør sig ikke gældende på helt samme måde ved fuldmagter, som ikke har en særlig tilværelse. Det kan fx være fuldmagter, som kun hviler på det, jeg har sagt til min fuldmægtige i det indre forhold. Altså en situation, hvor jeg ikke har lavet et dokument, som han kan tage med over til bilforhandleren, men hvor at bilforhandleren kun har fuldmægtigens ord for, at han kan indgå aftaler på vegne af mig. Der har vi en situation, hvor legitimationen og bemyndigelsen falder sammen, og der er således ikke nogen ydre forhold eller nogen signaler, der bliver sendt fra mig til omverdenen. Så i den her situation, så vil jeg ikke være bundet, hvis fuldmægtigen han overskrider sin bemyndigelse. Afslutningsvis så vil jeg gerne komme med et helt generelt råd i forhold til eksamen, og det er altid at sørge for at strukturere sin besvarelse så godt som I nu kan. I tilfældet her med fuldmagtsforhold er det altid en god idé at behandle det indre forhold og det ydre forhold for sig, og så lave en struktureret gennemgang af aftalens forhold og fuldmagtsforholdene i øvrigt, og så sørge for at få redegjort for forholdene og argumenteret for, hvorfor I synes, at aftalen falder uden for bemyndigelsen eller inden for legitimationen osv. Det er både med til at illustrere, at I har forstået reglerne, men samtidig gør det også nemmere for jer selv i jeres besvarelse, at sikre, at I får det hele med osv. Så jeg vil bare ønske jer held og lykke til eksamen.